Hej og velkommen til en lille video, hvor jeg i dag vil fortælle lidt om heksens forskellige redskaber. I dagens anledning handler det om ritualkniven, eller den man også kalder athame, eller athame. Kært barn har mange navne. Så hvis du er interesseret i at høre lidt om, hvordan jeg arbejder med den, så kig du bare med, for det er det, jeg gerne vil fortælle dig lidt om her i dag. Ja, altså ritualkniven, som jeg ynder at kalde den, den benytter jeg mig selv af i min egen moderne heksekunst. Og jeg ved, der er rigtig mange andre magiudøvere, som også benytter sig af ritualknive, eller athames, eller athames, eller hvad man nu ellers vil kalde dem. Der er forskellige traditioner og forskellige skoler inden for, hvordan den skal se ud, hvordan man skal behandle den, og hvad for nogle egenskaber den har, og hvordan man må få lov til at bruge den. Og alt efter, hvilken baggrund du kommer med, eller hvad det er for noget, du har studeret, jamen, så kan der altså være forskellige synspunkter i forhold til netop de her egenskaber. Det, jeg fortæller dig her i dag, det er ligesom så meget andet, som jeg også har her på min kanal, det er altså min egen personlige erfaring, det er min egen personlige måde at udøve heksekunst på, og det er ikke et udtryk for, at alle andre hekser, de gør det samme som mig. Men måske kan du finde en lille smule inspiration i forhold til, hvordan jeg bruger lige præcis ritualkniven. Måske nikker du genkende til det, eller måske ved du ikke lige, hvad det er, det handler om. Så er jeg her til at fortælle lidt om, hvad det er, jeg gør. For lige at sige det, som det er. Traditionelt set i forhold til den gardnerianske vika, som jo er en religiøs praksis, hvor man også inkorporerer heksekunst. Der har man den, der hedder den sortskaftede ritualkniv, også kaldet athame eller athame. Og den er traditionelt set altid netop med et sort skafte, og den har to æg, så det vil sige, at den er dobbeltægget og kan skære på begge sider. Men den skal faktisk ikke være skarp, og den må faktisk ikke skære i fysiske ting. Nogle er meget strikse med, at den på ingen måde overhovedet må skære i noget som helst, og andre har så det, at den godt må bruges i ritualøje med til at indgravere små symboler, eller runer, eller sigiller i ja, stearinlys eller andet, som den kan ridse i med sin spids. Og igen, det er jo sådan lidt alt efter, hvordan man praktiserer, og hvem man har lært det fra. Men inden for andre former for heksekunst, er man sådan lidt mere, måske bred, i forhold til sin forståelse, hvad en ritualkniv er. Og der kan man som regel også finde alle mulige forskellige farver på skæftet. Det kan være i forskellige naturmaterialer. Som ofte så har jeg hørt, at det er materialer, som er noget, der kan bearbejdes, fordi det at kunne inkorporere personlige symboler i skæftet, altså måske brænde det ind eller skære det ind, eller måske underkøbet lave et lille hul og fylde noget ind i selve skæftet med magisk intention, det er fedt at have det som en mulighed. Så ofte så ser man, at ritualknive, de har et materiale i skæftet, som gør, at man kan arbejde med det, så det er måske ikke så tit, man ser det i ren metal. Og så er det jo altså også det her med, at de ikke nødvendigvis behøver at have to æg. Og der er altså også forskellige skoler inden for det her med lidt mere traditionelle heksekunst, som jeg først personligt nu er begyndt at dykke en lille bitte smule dybere ned i, hvor jeg også finder ud af, at rigtig meget af det, man kalder traditionel heksekunst i virkeligheden også det, som jeg selv har praktiseret. Så min egen ritualkniv, den kan jeg lige vise dig her. Den er i skeden på nuværende tidspunkt. Ja, den ser simpelthen sådan her ud. Og den har sådan et fint lille, og nu bliver den nok lidt uskarp for dig. Den har sådan et fint mønster i sit blad her, og er også lavet i træ. Så der er mulighed for, at man kan indgravere noget i den. Det har jeg ikke gjort. Det har jeg ikke følt mig kaldet til. Jeg synes simpelthen, den er så smuk, som den er lige præcis på nuværende tidspunkt.
Den er altså også af en sådan størrelse, at du må få lov til at bære den her i Danmark. Vi skal lige være opmærksom på, at der er noget, der hedder knivlov og bæretilladelse og så videre. Det er min svampekniv. Det var egentlig sådan, det var derfor, jeg købte den. Men i og med, at jeg så bruger den i naturen og høster mine svampe med den, så har jeg altså også høstet andre genstande med den ude i naturen. Og også begyndt at bruge den herhjemme privat på matriklen i forhold til at høste urter og så videre. I virkeligheden det, som man ofte også vil kalde bolinen. Bolinens arbejdsområde. En boline, det er også en ritualkniv, som netop har den her lidt mere fysiske aktivitet. Altså den er til at skære med, til at indsamle med, til at høste med. Så man kunne måske godt argumentere for, at min ritualkniv er lidt mere en klassisk boline i forhold til en klassisk athami eller athema eller ritualkniv. Men altså i min optik, så har den begge funktioner. Den kan både bruges rituelt, den kan også bruges til at rise symboler ned i blandt andet stearinlys eksempelvis, og den kan altså også godt bruges i høstearbejde, hvor den er med til at give lidt ekstra umf til det, der nu engang bliver høstet. Så sådan ser min ud. Jeg har også haft andre typer. De har både været lidt længere og lidt kortere, og i forhold til, hvad der sådan giver mest mening, i forhold til netop bæretilladelse, at kunne tage den med, at den er praktisk, så giver det altså mest mening for mig, at det ikke er sådan de helt store, smukke, halvsvær nærmest, man også kan få nogle steder. Selvom de dog er så utrolig pyntelige, så er de måske ikke for mig i min egen personlige praksis særlig praktiske. Så derfor så, ja, så var det altså den bitte en her, der vandt indpas. I forhold til ritualkniven, sådan lidt mere, hvad skal man sige, symbolikken med den, jamen symbolisk set, så bliver den jo brugt til at repræsentere det maskuline aspekt, både fordi den netop er til at dirigere energi ud af, at den er handlende. Det er sådan et redskab, som udsender energi, og det er også derfor, at man kan bruge den blandt andet til cirkelkastning, hvor du bruger den til at dirigere din egen energi med. Det er altså sådan nærmest ligesom en, det er en forlænger af dig selv. Og det er også, hvor man også kan bruge det, der hedder en stav, eller en wand, eller noget, nogen også vil kalde en tryllestav ligefrem. Det er ikke et ord, som jeg ynder at bruge så meget, fordi det synes jeg får en meget fantasy-agtig klang til det, som ikke nødvendigvis er særlig hensigtsmæssigt lige få til at hænge fast, når man arbejder magisk med tingene. På min måde i hvert fald. Hvad kan man så bruge sådan en ritualkniv til? Jeg har jo allerede været lidt inde på det. Vi er jo ude i noget med at kunne ridse ting og sager ind i objekter, som skal bruges på magisk vis. Man kan faktisk også godt bruge den til at skære energitråde over med, hvis du ønsker at slippe af med en uhensigtsmæssig forbundethed til enten steder eller objekter eller personer, og simpelthen lave noget release work, altså noget med at give slip og komme videre arbejde på den måde. Kan selvfølgelig også godt bruges på mange andre måder, men det er i hvert fald den måde, jeg selv sådan inkorporerer den på i min egen personlige praksis. Man bruger den også til at skære snore over med, tråde over med, også i forbindelse med knudearbejde eksempelvis, eller den slags, hvor man også kan benytte sig af kniven til at skære en knude over med, hvis det kunne være ønskværdigt i ritualbrug. Og så nævnte jeg også det her med, at man kan bruge ritualkniven i forbindelse med cirkel, altså cirkelkastning. Der har jeg lavet en video for noget tid siden omkring min egen form for cirkelkastning, og det som jeg mener, når jeg siger cirkelkastning, hvor man netop også kan bruge kniven i stedet for en wand til at kaste cirkel med. Det var så en lille ultrakort fortælling om, hvad redskabet ritualkniv bliver brugt til her inden for min egen private personlige heksekunst. Måske kunne du genkende til noget af det. Måske er det noget, der kunne inspirere dig lidt i forhold til, hvad man kan bruge sådan en ritualkniv til, og hvordan den kan se ud i øvrigt også.
Det var hyggeligt, at du så med. Måske ses vi igen en anden god gang. Hej hej.